Okay, så lang historie kort. Lige nu spiller Chelsea mod Arsenal. Når den video kommer ud, så ved I sjovt nok, hvad der er sket. På det her tidspunkt, hvor jeg optager, så var der 3-0 til Arsenal ved pausen, så... Jeg var sådan lidt, ved du hvad, det gider jeg faktisk ikke at spille min tid på. Lad os i stedet hoppe ind og åbne nogle packs i FIFA, så det er derfor, vi er her, mine damer og herrer. Forhåbentlig kan vi rent faktisk få noget, kan også ske noget, der gør mig lidt gladere. Fordi det andet der, hold nu kæft. Ja, anyways, det skal jeg egentlig bruge for meget tid på at snakke om, fordi det er deprimerende. Lad os i stedet for fokusere på, som sagt, det her. Det er Team of the Season, boys. Jeg har allerede lavet en kæmpe Team of the Season background. Fik 5 Team of the Seasons. Lad os se, om vores held kan fortsætte. Jeg har samlet en masse fede packs sammen. Og udover det, så har jeg også spillet Foot Champions. Så vi kan se her, jeg har 6 player picks. Jeg har faktisk nogle random player picks her. Sådan en, jeg har lavet lidt SPC's. Så har vi de her 2 FIFA's Plus. Og så har vi selvfølgelig, jeg fik 11 wins. Så jeg har altså fået 2 af de her Team of Season Community player picks. Og så har jeg slået den her. En ud af 3. Du kan vælge mellem 3 forskellige World Cup, Foot Fantasy eller Trophy Titans Hero med 88+. Så det bliver alt sammen super lækkert. Og ja, honestly, som sagt, jeg glæder mig faktisk bare virkelig meget til at komme i gang. Så lad os se, hvad der gemmer sig i den første her. Well, det var en dårlig start. Men okay, ikke så meget at sige til det. Jeg mener også lige hurtigt om, at jeg har selvfølgelig en helvedes masse andre pakker liggende bag til de her playerpicks. Det er ikke kun det, der skal ske i dag. Så bare roligt. Masser ting at se til. Lad os tage den næste. Nu er det her, det bliver spicy. Come on, EA. Lad os se. Vi får 2 FIFA rated picks. Det var i sidste uge, at vi fik 2 Team of Seasons her. Eller var det? Vi fik kun... Jeg ved i hvert fald, vi fik 1. Så... Well, der er stadig håb forude. Vi har 1 tilbage. Come on, EA. Ja, ved du hvad? Vi får simpelthen... Parejo og Jadromeno. Vi får en Texas rated. Det er fint. Vi kan smække med den i en masse SBC's, der kommer til at blive udgivet af EA i den næste tid. Så player pick for basically elendig. Men lad os hoppe videre til det her. Og igen, det er community Team of the Season. Jeg mener lige om, at hvis vi får Morata, så er jeg rimelig trist. Tavernier vil også være trist. Declan Rice vil også være lidt trist. Det her, Kim In-Jae. Okay, der er faktisk en del, der er lidt trist. Men der er så også nogen, der er vanvittige banger. Altså, giv mig en Jesus. Giv mig en Rodrigo. Et eller andet EA. Sæt en Turan. Vil se dejligt ud på mit hold. Lad os se. Jeg forventer ikke det store, men der er trods alt 3 forskellige at vælge imellem. Så i den første, please, får vi... Yes, there we go, mine damer her. Jeg tror, jeg nævnte 5 spillere. Det var De Gea, Rice, Tavernier, Kim Min-jae og Morata. Jeg fik så 3 af dem. Goddammit, kortdesignet er nice. Det er så også det absolut eneste fede ved det. I guess det bliver Tavernier. Yay. Please for fuck's sake, kan vi ikke få bare noget, der er lidt... Igen, jeg forventer ikke... Det er ikke, fordi det skal være vanvittigt. Bare giv mig et eller andet, der er sådan halvgodt. Yeah. Er det virkelig for meget at bede om? Please? Oh, vi får... vi får en Marcus Thuram. Okay. Jeg så lige ham her, ikke? Dem her Ben Sabaini også var med, selvfølgelig. Det er rigtigt, han pækket os i sidste uge. Vi får en Declan Rice. Vi får så også en Thuram. Og jeg sagde det lige før, igen. Jeg havde, det er ikke, fordi det behøves, det skal være vanvittigt godt. Men Thuram er i det mindste bare en af dem, der rent faktisk kan bruges. Altså Declan Rice. Og alle de andre vil basically bare ryge ind i en SBC. Thuram, Honor Running, også lige fordi, lige præcis på grund af ham, er faktisk en spiller, jeg kan bruge mit hold. Så honestly, jeg er faktisk virkelig, virkelig godt tilfreds med det pick der. Hvis det skulle være, hvis det ikke skulle være en af dem, der sådan er helt dyre, hvis det bare skulle være en af de der midt imellem. Thuram, ved du hvad? Ved du hvad? I'll fucking take it. Det er reddet i det mindste de her playpicks en lille smule. Vi har stadigvæk 1 tilbage endnu. Igen, jeg har ikke rigtig styr på, hvad du kan få her, der er sådan særligt godt. Men lad os bare prøve at gå ud i det, og lad os se, om vi bliver skabet, eller om vi får en Cap de Villa, boys. Det er jo insane, right? Jeg er rimelig sikker på, at Cap de Villa er et af de bedre kort, man kan få i det her, bag. Han går for 1,5 mil. Okay, oh my fucking days. Okay, nah. Okay, det er faktisk vanvittigt. Det er faktisk vanvittigt. Han går for 1,5 mil. Men han går for så meget. Jeg guess det er et godt kort, men jeg kan ikke regne med, at det er så meget. Så meget? Også bare fordi Donovan går for sådan 30k, Papang går for sådan, ja, 40k eller sådan noget af den stil. Cap de Villa, okay. Jeg var hype først, da jeg så hans pris, og jeg sådan, what the fuck, dude? Det er et godt kort, og honestly, det der er et kæmpe dub. Han er basically nok en af de bedste, du kan få. Wow. Okay, shoutout EA. Det var fedt med at være nogle vanvittige picks der. Så det var høsten. Vi startede lige, ja, vi skulle lige varme lidt op, og så... kommer Thuram og motherfucking Cap de Villa. Hvad jeg til kan vide, det er, at der bare er en masse packs, vi skal igennem, så lad os få taget hul på den. Oh shit. Hey, det kommer out of nowhere, det der. Yes.
Okay, jeg sværger, det ligner overhovedet ikke en walkout-animation. Men vi tager det. Surefish-rated målmand. Mainjern. Kommer helt sikkert til at være i touch, når CA udkommer. Men det kan vi ikke bruge så meget lige nu. Men nice. Nu bliver det sjovt. 2x81+. Okay, lad os se, hvad I har til os i posen. I er ikke et board. Vi har i stedet for en Surefish-rated spiller. Okay, så det er ikke helt skidt selvfølgelig. Well, det er stadigvæk ikke skidt. Let's be real. Specielt når man har det kort i låst i klubben i forvejen. Men vi har igen dem her. Jeg ved, jeg burde gemme den til Tots. Honestly, men jeg er sådan lidt fuck it. Nu gør vi det. Det er nok den dummeste beslutning, man kan tage overhovedet. Altså, jeg skulle til at sige specielt, når der ikke engang kommer et board frem. Men på den anden side, det viser jo så også bare, at det er nok ikke bedre, når der var Tots. Men det er basically en af de bedste måder at være garanteret at få en... Eller ikke som sådan garanteret, men det er... Det giver dig nogle klart højere odds for at få en Tots. Det kan jeg selvfølgelig godt se. Men jeg er et lille barn, når der kommer tilbage. Jeg kan ikke vente med at åbne dem. I'm sorry. Vi har i stedet for den næste 8 spillere fra League 1. Og vi får en Sergio Ramos, må det være. 4 fish creator. Vi får det mindst et board den her gang. Not bad. Vi har dem her nu. Vi har spillervalg. Og jeg er så glad for, at EA igen, jeg synes bare, de burde gøre det generelt til, at de her player picks ligger i pakker, så du rent faktisk kan åbne andre pakker, imens du har player picks liggende i stedet for at skubbe dem først. Det er en helt anden snak. Lad os åbne den her, og lad os se en ud af to sjældne guldspillere. Come on, EA. Hvad har I til os? En 90 rated Pavlidis. Fuck, et sindssygt kort. Brother. Han har selvfølgelig kun 3 sjældne skills. Det er faktisk et kæmpe L, men hold da kæft. Han er jo lynhurtig, 94 spurt, og så 94 styrke også, 92 finishing. Det er jo, på alle mulige måder, er det faktisk et vanvittigt godt kort, det der. Og igen, de der skills trækker ham lidt ned, og så selvfølgelig, at han kun er fra ærste division. Og han er græsk, han er lidt svær at linke op, det kan jeg selvfølgelig godt se. Også bare fordi, nu kigger jeg bare sådan på, hvem der egentlig er af gode spillere fra, altså, team of, eller fra, ja, ærste divisionens team of season. Det er egentlig pretty much kun en Xavi Simons, og så måske er Gelsen Tadic og Bergwijn er sådan okay. Men Xavi Simons, det er ham, man skal have, så skal være sådan helt insane. Men ved du hvad? 90 rated team of season, og med ikke andet, så er det, ja, you guessed it, det er fantastisk foder, I know. Vi hopper videre, vi har igen, hvad har vi? Okay, lad os tage de her tre første, guess. Vi har 5 sjældne fra Holland. Nu skal vi se nogle Tots, EA, nej, okay, præcis. Og det er lige præcis det, jeg mente også før. Det kan godt være, at man kan gemme alle de packs, du altså vil, med liga og sådan noget her. Nu har jeg en pack med sådan 5 hollandske spillere. Man tænker lige, en Xavi Simons kunne snige sig ind der. Nej, det kunne han selvfølgelig ikke. Så har vi en 50k pack. Igen, det er basically min hvad fanden hedder det, Full Championship Awards. Vi åbner nu, så lad os se, hvad der gemmer sig i den første. Venstre ving, England, Fifish Red, Jack Grealish. Ja, okay. Ikke det bedste. Jenkel også en lille cheeky Fifish Red, Bonucci. Okay, lidt højt rated spiller her. Ja, yeah, I guess det er okay. Så er der altså en 125k ultimativ pakke. Og lad os se. Og der kunne gemme sig noget bare lidt smule bedre i den her. Der kommer et board frem, men... Sergio Busquets er lige i hvert fald fish rated. Okay, så lidt højt rated spiller, men... Igen, det, jeg føler allerede, at de her pakker faktisk basically aldrig rigtig fået noget godt i. Det er egentlig vildt, du får så mange spillere. Og det kan ikke rigtig blive bedre end det her. Det er en lille bitte smule skuffende, men it is what it is. Og med det, så har vi altså kun 2 pakker tilbage. Vi har en 5x85+. Der kan potentielt ligge noget sindssygt i den her pakke her. Vi får en walkout. Vi får en Sergio Mané, skulle lige sige nej. Det var en... Det er virkelig ikke særlig godt. Jeg lige håber på en Mané. Det havde været decent på. Men at vores højst rated er en 86. Det er godt nok skidt. Der er så til gengæld 4 6-rated spillere, og så en enkelt 5-rated kun. Men stadigvæk, den er, I don't know. Den er lidt stram, den her. Det er den sgu. Okay, og så lige en enkelt 5x85+ igen. Egentlig bare fordi jeg fik Parejo igen, som var låst. Så jeg smider ham lige ind, og nogle andre i endnu en. Også selvom den er specielt lidt en scam, men det kan være. Der gav mig sådan noget godt. Det var, hvis man kan sige, pakken før var virkelig shit. Som literally var den præcis samme pakke, så... jeg har ikke så store forventninger, men lad os se, om I kan steppe det lidt op, nu hvor vi valgte at lave en til. Vi får en walkout, ligesom før. Den her gang får vi en
meget, meget, meget bedre i. Det, hvad jeg fucking vil se, det der. Kom ind og dans for os, Kevin De Bruyne. Smid lige nogle moves. Okay, så tjekket ud. Ja, ja, vi laver den. Okay, okay. Lidt akavet, han spiller guitar, når han ligner Ed Sheeran så meget. Det kunne basically være Ed Sheeran, vi har sat ind. Det kan være en stor synger. Like shape of you, hvad er nu sangen er? I'm in love with the shape of you. You push and push and pull like a magnet do. Dummer har... Fuck, det er langt siden, jeg har hørt den sang, tydeligvis. Men ved du hvad? Det var fantastisk. Igen, jeg sagde før, højst rated var 86 i en 85 plus back. Så får vi Kevin De Bruyne. Okay. Nu er vi tilfredse. Der kan stadig ligge noget godt jo. Man ved aldrig. Eller der kan også være, der ligger noget shit. Lad os se. Okay. Insurance rate også. Mother, vi fik Parejo igen, brother. Jeg kan bare ikke komme ind, man bliver bare med at dukke op. Hvad fuck altså? Men jeg vil lige sige, en enkelt 85 rated igen. Den her gang, så var det gengæld så bare en 91-87. Altså to 86 rated, der lå ved siden af. Det var en fantastisk god pakket det der. Okay, så jeg skulle så af med Parejo igen, så ja, jeg smider ham lige ind i en garanteret team at sige sådan en restriktionspakke. Ja, bare lige fordi, oh well, så var der da måske en Xavi Simons, der ligger og venter på os, who knows. Jeg har så den her 2x6+. Hvis han fucking kommer frem i den her igen, så nah, brother. Så er vi cursors. Så er vi legit done out here. Lad os åbne den, og lad os se, om vi ikke kan få noget, der trods alt er lidt bedre end det, vi får en team of season. Okay. Hvad får vi? En Tadic? En Tadic, ved du hvad? Det er faktisk virkelig, virkelig decent. 92 rated Tadic er et af de... Faktisk, han er vel basically det næst bedste kort, du kan få. Altså, der er som sagt Xavi Simons. Og så Bergwijn er også virkelig, virkelig god. Men Tadic er også et okay kort. Det eneste problem er bare, hvis han var holdet, og havde han været så meget lettere. Det er derfor, at Bergwijn havde måske været lidt bedre. Kunne lettere have fået ham ind på et hold. Tadic ved jeg ikke rigtig, hvordan fanden jeg lige skal få smidt ind et eller andet sted. Men hans kort her... oprigtigt fucking insane ud. Loris 87 rated er også et super, super fint på. Men det her Tadic kort, det ser altså godt ud. 5 stars skills også. Det er jo et virkelig, virkelig ondt kort. Det der, det er faktisk en pakke, jeg er fuldstændig tilfreds med. Altså, det eneste problem er jo så selvfølgelig, at jeg har den her garanterede team of season. Og det er jo sådan lidt lige før, så jeg sagde, at Tadic ville være god at få i den her pakke her. Det vil selvfølgelig ikke være nu. Nu vil det virkelig sulte røv, hvis jeg finder med den her pakke her. Så igen, hit me up med en Bergwijn eller en, som sagt, Xavi Simons. Men lad os se, hvad der gemmer sig. Det kan også godt være, det er bare totalt noget ligegyldigt pis. Det finder vi ud af. I hvert fald, der kommer et tyrk. Ja, jeg skulle lige sige, og det bliver så ham her. Ja, som iShow Speed blev egentlig meget kendt på. Jeg kunne udtale hans navn. Det er nok også det, spilleren her er mest kendt for. Det, der selvfølgelig også er nederen ved det, det er, at ham fik jeg... også i en pakke den anden dag. Og den er selvfølgelig også lost, så... ja, yeah. Yeah, that sucks. Oh well, ligegyldigt hvad, så var det i hvert fald det for den her pakkeåbning her, mine damer og herrer. Jeg vil faktisk sige, det endte faktisk med at være virkelig, virkelig godt. Der var nogle okay pakker selvfølgelig her til sidst, men også bare, det der Captivia player pick, kan jeg legit ikke komme over. Altså igen, også fordi, jeg var ikke rigtig hype det, jeg så det først sådan lidt. Okay, I guess det er et godt kort. Jeg var ikke klar, at han gik for 1,5 mil. Jeg troede, det var sådan 200-300 kr. Jeg var sådan, okay, det er decent på. Nej, 1,5. Hvilket er legit insane at tænke på. Så ja, igen fik en tur af os. Det ser godt ud. Life's good. Okay, så mine damer og herrer, det var altså det for den her pay-opening her. Og er der altså ikke andet at sige. En tak for I så med alle sammen. Peace out.